I B-Simulator i dag møder vi den almægtige bidronning. Og så finder vi også en slikkepind, og så bliver vi angrebet. En vips! Og Magnus, selvfølgelig skal du med til Gamerlife. Billetter ind på comkeen.dk. Hej nu, det er Comkeen her. Og velkommen til B-Simulator, hvor jeg håber, at jeres dag er blevet så fed som en af min. Den er rigtig, rigtig god. Og vi er en bi! Ikke også? Der findes mere end 20.000 forskellige slags bier i verden. Okay, så vi kan vælge den her. Jeg skal vælge easy eller hard. Jeg tænker, vi skal have easy. Og så er der nogle andre bier. I don't know. Let's bust. Let's do it. Okay, vi er klar nu. Er vi klar nu? Jeg tror, vi er klar nu. Vågn op. Det er din morbi her. Du er min lille sønbi. Jeg ved ikke helt, hvad der sker lige nu. Glæder du til at lære mere om bier? Bier er vigtige for at sprede pollen, som gør, at vi har blomster og frugt og... Jeg ved det ikke. Noget af den stil. Og de er vigtige, og bierne har problemer. Så nu skal vi lære lidt om bier. Vågn op, lille bi. Jeg sagde det jo, min mor. Hvad så? Hej, mor. Kan du se det? Jeg er en lille babybi. Altså, i en bikoloni, så er der en mor til alle bierne, så vidt jeg husker. Og alle de andre bier, det handler som bare mega slaver. Men det fungerer. Home sweet home. Hvordan gør vi? Kan jeg gøre noget? Tror jeg ikke gør noget nu. Goddag. Er det honning alt det her? Vi kan vælge, hvad vi skal hedde. Tobias. Tobias. Værsgo, vi er Tobias. Let's teach you to fly like a bee. Okay, jeg troede ikke, det kunne man, når man blev født som bi, men... Okay, så vi move runnerne. Rider up. Oh god. Er det dem her? Det er dem her, ikke? Åh, oh, nej. Okay. Jeg gør det. Jeg føler, jeg gør det. Lad mig bare sige. Jeg kan gå op og ned. Okay. Vi skifter til tastatur og mus. Fordi real gamers need tastatur og mus, åbenbart. Den her, det fungerer ikke. Construction room. Let me show you the way. Er det den? Det er goldmarker. Okay, goldmarker dem der. Nu skal følge efter dem. Okay. Vi er en beagles. Er vi ude nu? Jeg er ikke klar til at komme ud i verden blandt folk endnu. Hun hedder Alice. Jeg synes, hun skal hedde Beate. Jeg er god til at finde på binavn. Okay, hvad skal vi gøre her? Har jeg fået et job allerede? Jeg er ikke lige blevet født. Flyv gennem revnen. Skal jeg nok selv bestemme. Hvordan? Vi er ude i den store verden nu. Se blomsterne. Bier elsker blomster. Okay, så vi skal flyve herover. Kan du hurtigt en bi kan flyve i virkeligheden? Jeg føler, at bien flyver ret hurtigt lige nu. Okay, så den er vej. Hvor blev de andre? Vi skal finde Beate. Jeg ved ikke, hvor hun blev af. Okay. Njævn. Vi er super gode bier. Okay, så biens opgave er, for at vide nu, tænker jeg. Vi skal samle pollen. Okay, og pollen, det er det, der er i blomsterne. Ikke også? Og pollen, i virkeligheden, så sidder bien på blomsten, den kravler ned i den og sådan noget, og så suger den pollen op, og det er den, den bruger til at lave honning. Men, når den sidder ned i blomsten, så får den pollen på sig over det hele, ikke også? Så når den flyver videre til den næste blomst, så tager den noget pollen med fra den første blomst, og så bestøver den den næste blomst, fordi blomster har brug for pollen for andre blomster for at blomstre. Er det ikke sjovt? Jeg ved ikke, om det er helt rigtigt, men jeg tror, det er noget af den stil i hvert fald. Hvad er det der? En græshop! Du har ikke tænkt at bide mig, vel? Okay, den ser rimelig fresh ud. Okay, så vi skal... Var det sådan, vi fik... Okay. Der er græshopper. Så det er sådan, vi gør, ikke også? Vi flyver rundt ind i blomsterne. Okay, vi flyver ind i blomsterne. Vi skal finde 20 blomster. Kan vi flyve op af noget hurtigere, måske? Njævn. Okay, det er godt, at vi bare skal... give den gas, den her. Njævn. Han har gjort... Vi skal finde 20 af dem her. Er der overhovedet 20? Hvad sker der, hvis en bil bliver våd? Dør den så? Okay. Vi har flower power nu. Flyv opad. Nu mistede du vores flower power. God damn it. Herovre der er mega meget. Den der. We got to go up, man. Okay, det er først, at vi flød ind i noget. Okay, den derovre. Skal den derovre. Vi booster. Det er sådan en jægerfly, det her. Okay, vi mangler kun én nu. Den er der. Han har gjort det. Jeg har den perfekte bi. Hvor skal vi så nu? Skal vi over? Er Alice herovre nu? Altså, hvordan finder bier hinanden? Fordi de er så små, og de kan jo ikke se hinanden på lang afstand. Så vi skal finde gule og røde blomster. Alt andet er lige meget. Alt andet er ligegyldigt. Vi kan finde lilla blomst. Skal jeg finde 4 lilla blomster? Okay, bee vision. Okay, så activator ved at trykke på 1. Og så kan man finde... Okay. Yeah. Så kan vi se, at der er hvide, grønne, røde. Nogen se lilla blomst? Vi skal finde 4 lilla blomster.
Vinder, det er ikke en lilla det der, vel? Det er lilla det der! Det er lilla, okay, så episke blomster er sådan rimelig nemmere for en lilla. Eftersom jeg allerede har fundet, dem. Okay, der vil gå. Den er lilla den her, ikke også? 3. Njau. Den perfekte bi. Ved du hvad, vi er den perfekte bi. Hvis jeg skulle have været født bi i mit tidligere liv, så har bierne ikke haft alle de problemer, som de har nu. Okay, bitro. Så vi kan holde shift nede, og det har jeg allerede gjort en gang her. Okay. Så vi er en pigebi. Den eneste grund til, at jeg synes, det er underligt, det er fordi, er der ikke kun én, altså det er dronningen, der er pigen, ikke også? Og alle de andre, det er hanner. Så chancen for, at vi bliver en pigebi, den er lille. Men til gengæld, så betyder det, at vi skal være dronning, eller? Okay, så vi skal aflevere vores pollen. Hvad? Er der ikke mere info end det, eller? Okay, så flyver vi tilbage til vores bikube, eller? Okay, så vi skal bare hoppe ind i den. Så det her, det er det så honning senere. Okay. Hvorfor ligner det? Hvorfor ligner det et eller andet teknodan? Okay, vi flytter ind. Han har gjort det. Okay, nu er den væk. Han har gjort det. Sådan. Alle de her bier, ikke også? Er det så hanner eller hunder? Det må være hanner, altså. Se, jeg har en manke. Har hannerne det? Jeg ved det ikke, vel? Jeg ved det ikke. Jeg tror, vi er en pigebi. Okay. Har du set de der guldsmede der? Bider de, eller? Der må der være noget, der er farligt her. Hvor skal vi hen nu? Follow it. Okay, skal vi den her vej? Jeg går ud. Okay, vi skal den her vej. We got this. Njavn. Oh. Er der nogen kæmpe store by, eller hvad? Okay, Tobias in the house. Tobias ved ikke helt, hvor han skal. Først skal vi besøge mor. Dronningen. Okay, det er biatet det her. Vi skal finde dronningen. Oh, trykker lige på et eller andet der. Guards, nannies. Kan jeg blive vagt? Jeg vil gerne være en vagt. Kan jeg blive en vagt? Ja, få lov til selv at vælge, hvad jeg vil lave. Lever vi ikke i et frit samfund? Er det ikke demokrati, eller? Okay, så vi skal besøge dronningen, som er inde i tronrummet, må hun være, ikke også? Tronrummet inde i midten. Er det en bikub, det her? Har de så meget plads? Jeg forestiller mig, at de sådan kravlede rundt. Vi er busy. Sjovt. Er dronningen der bor henne? Jeg forestiller mig, at dronningen bor i sådan et stort, flot tronrum, ikke også? Der er dronningen. Se, dronningen hun er stor, og hun har vagtbier, og hun har slavebier, tjenerbier og alt muligt. Wow. Hey mor, what's up? Mit navn er Tobias, selvom jeg er en pige. Tobias skal åbenbart også være et pigenavn. Hvorfor? Jeg er dit eget barn! Hush, my gods. Let okay. My newest child approach me. Ja, dit nyeste barn. Fordi hun er mor til alle sammen i hele bikuben, ikke også? You are a honeybee now. Nej, jeg vil være en vagt. Fly forth into the world. Jeg gider ikke være en honningbi. Hvordan kan jeg søge mig for et nyt arbejde? Kan vi snakke om det, mor? Diana? Kan vi snakke om det? Oh, sorry. God freaking damn it. Okay, hvis nu viser mor, at vi er helt perfekte som honningbier, så kan det være, at hun giver os et andet arbejde, tror jeg ikke? God damn it, jeg gider ikke være en honningbi. Jeg vil være en stor farlig vagtbi. Eller en soldaterbi, der angriber andre bikuber og sådan noget. Okay, nu er vi inde i byen. Nu bliver vi en bybi, hvor vi flytter hjemmefra. Vi gider ikke, mor. Vi flytter hjemmefra, vi bliver en bybi. Og så jeg går ud fra, at vi bare skal samle honning nu. Oh yeah, jeg kan se det her. Så er der bare honning til honningbierne. Flower power. Vi har mega meget flower power lige nu. Okay, der er en hegn. Vi kan ikke komme igennem hegn. Der er et hegn. Kan vi da ikke bare flyve igennem hegn? Hey, se der. Der stod en stor hjort. Kan vi stikke den? Sum. Okay. Problemet med sådan en stor en er, hvis man stikker den, så har den pels, så den kan ikke mærke det. Du spiser ikke bier, vel? Jeg tror lige, du skulle have spist mig. Okay, det skulle den ikke. Okay, der er mennesker herovre. De elsker bier. Mennesker elsker bier. Se, og den her bi, også den bare være ven. Åh, bare ærmer, så kan vi stikke. Kan vi stikke ham? Hvorfor kan jeg ikke stikke ham? Han står tydeligvis og skælder damen ud. Så jeg skal stikke ham, jeg redder damen. Okay, det hjælper bare tydeligvis ikke noget. Okay, vi fortsætter vores pollenjagt her. Sådan der. Der er børn, vi kan stikke herover. Børn elsker at blive stukket af en bi. Kan de? Zum. Hvad nu?
Stop af, det er bare en bi, mand. Lige øjet. Lige øret. Der er den der. Der er den der, nu stukker ham der. Det gælder om at stikke så mange børn som muligt. Ikke også? Wow, den sidder højt, den der kjole der. Gør den ikke? Er der isvafler på? Hvorfor skælder du også hende ud? Alle de fyre, vi har mødt nu med bare ærmer, de har skældt en eller anden dame ud. Det er det eneste, de laver. Det er bare, de skælder bare folk ud. Sådan der. Okay, vi mangler kun tre nu. To, mener jeg. Jeg mener en. Han har gjort det. Okay, nu skal vi have the rare flowers. Der er der en rare flower lige herover. Tror jeg. Er det ikke? Nej. Vi skal finde gule blomster. Lad være med at sige, at vi skal finde gule blomster, hvis der ikke er nogle gule blomster, altså. Der er grønne og hvide. Goddammit, hvor er de gule blomster henne? Altså, jeg fandt tonsvis af epics før. Oh, der var en. There we go. Gule blomst. There we go. Very nice. Og den derovre. Åh. Oh. Oh, vi er jo lige blevet spist. Jeg tror, vi lige var ved at blive spist der. Af en stor fed krage. Slikkepinde. Så jeg går ud fra, at du kan... Jeg ved ikke, om du kan spise mig. Fugle spiser bier i virkeligheden, gør de? Okay, nu tager vi lige den her. Vi skal mangle to gule blomster, der er en der. Han har gjort det, stort som... Han har gjort... Sådan, han har gjort det. Mission complete. Hvad? Er der en bi, der er syg? Vi hjælper hende. Vi skal redde en anden bi. Har du det okay? Skal du have hjælp med at komme tilbage? Ah, den er mega tømmermænd. Jeg har det ikke så godt. Lyder som et bi-problem. Skal jeg lade dig være i fred? Du bliver spist, hvis du er her. Okay, følg efter den anden bi. Oh god. What? Hvor skal den? Chill, bro. Okay, vi skal ikke miste de grønne ringe her. Vi følger efter den. Den er dernede. Det er smart, vi kan se den, fordi der er en stor raket ud af dens numse. Vi kan lige tage lidt pollen i mellemtiden. Very nice. Hvor skal den? Jeg tror altså ikke, den er syg. Jeg tror, den har det fint. Ellers ville den ikke kunne flyve så hurtigt. Okay, det her det er sådan en lille bieventyr, vi er på. Det er bare en lille bisætning, ikke også? Sådan der. Kom tilbage! Folk elsker bier. Det er derfor, de har så meget mad med til bierne. Vi kan flyve ind i. Mega nice. Jeg skal nok vise dig, hvor du bor henne. Lad nu følge bare efter mig. Kom nu her! Jeg ved ikke, hvor vi skal nu. Okay, han har gjort det. Har gjort. Jeg tror, vi har reddet hende nu. Vi har kørt hende træt. Hun skal have noget at spise. Hun har brug for sukker. Hvad finder du? Finder du noget godt? En visp. Jeg mener en vips. Som. Nosy little bee. Hvad snakker du om? Jeg flyver bare her og hygger mig. You will pay for disturbing my meal. Det var ikke min vilje. Slap af. Det var en joke. Okay, så den vil bare... Nu med min bi... Vi skal slås nu! What the crap? Okay. Block. Okay, so when the capacitor is in blue, block. When in red, attack. Oh nej. 3, 2, 1, så er der bare boksekamp. Der. Yeah, okay. Perfekt angreb på den. Sådan. Vi blokker det hele. Vi fik den. Det. Okay, er klar? Gå sådan der. Sådan, gets wrecked. Stupid bee. Perfect amount. Okay, fight. Okay. Der. Og jeg troede, vi havde gjort det. Den er 4 liv tilbage. Nå, dør den her. Okay, nu prøver vi at blokke der. Nu har den gjort det. Jeg har vundet. Get wrecked. Og så henter vi en victory. Og så henter vi nogle mennesker, som kan klaske den. Okay, den døde ikke engang. Den flyver bare. Så er det der? Hero bee. Okay, så vi har reddet bien. Nu kan du flyve hjem. Nu kan du huske, hvor du bor henne. Nej, hvor dejligt. Hun havde spist et rådent æble. Det er derfor, hun har det mærkeligt. Det giver mening. Jeg forstår det godt. Ja, de hjælper. De har medicin, de har læger. Du kan tage en uges fri. Der er noget overlov. Du melder dig syg med løn og sådan noget. Det er altså et problem. Okay. Så der er mad, der ligger rundt, og frugt, så det kan vi samle. Nej, jeg skal have den her. Hvordan får jeg den her? Okay, return to the hive. Okay, ses. Som. Hun græder helt vildt. Okay, så vi har heller ikke afleveret vores honning nu, har vi? Jeg føler, at vi flyver rundt med alt muligt honning lige nu, som vi ikke har afleveret. Tænk, hvis bier fløj sådan den her samlet pollen. Bare som sådan en jægerfly. Igennem al pollen. Det føles... I starten, der skulle lige vende mig til at styre den. Jeg tror faktisk, det går nemmere sådan den her, end hvis jeg har haft... hvad laver de?
hvis jeg har controller på. Har jeg tænkt, jeg fældte træ? Har jeg tænkt, jeg fældte træ, som jeg bor på? Jeg bor her. De har mega meget ting, så fælde. Okay, nu flyver vi lige ind i det. Det er ikke noget problem. Finder indgangen. Sådan, har vi afleveret det. Det der. Har vi afleveret noget? Okay. Entrance. Very nice. Okay. Dronningen kan lægge 2500 æg om dagen. Så er det klart, hun ikke kan huske mit navn. Okay, hvad sker der nu? Der er en cutscene. Alle flyver rundt og hygger sig. Det er min mor. It's mama. Stille alle sammen. Hvad gør det nu? Lægger hun æg, eller? Okay, så lytter de alle sammen. Dronningen har sagt, alle sammen lyt til mig. Så flyver de alle sammen ind. Det ved du da ikke, gør du det? Okay. Er det ikke derfor, vi har vagtbier og sådan noget? Altså, jeg er en honningbi. Det kan ikke være mit problem. Okay, jeg er bange. Ikke også? Vi skal ud og finde et nyt sted at bo. Okay, kan jeg være med til det? Jeg er jo ikke en scout. Goddammit. Jeg er en honningbi. Mor, det er mig, Tobias. Må jeg ikke være en scout? Hvad er nu det her? Vi er en familie. Okay, så først skal vi aflevere vores pollen. Vi samler mega meget pollen. Go to the library. Har vi et bibliotek? Vi har et bibliotek. Ikke også? Et bibliotek har vi. Og bijokes, de bliver aldrig nogensinde gamle. Er det biblioteket der? Det er biblioteket det her. Så kan vi læse lidt om dengang jeg reddede en eller anden med en redningskrans. Alle kan komme hen og se, hvad er det helt præcis vi gør her. Her kan vi lære lidt om blomster. Der er nemlig mange steder med god pollen. Du er lige gået i biblioteket, mand. Okay. Gå ud og find noget god pollen. Det er jo lidt det jeg gør hele tiden, ikke? Jeg er en pollenbi. Jeg er en honningbi. Det eneste jeg laver, det er at finde pollen. Jeg vil være en vagtbi. Jeg vil være en slåsbi. Jeg vil være en cirkusbi. De må også have et kæmpe stort cirkus herinde med cirkusbier. Hvad for noget? Tropic zone. Hvem sagde det der? Gamle biler, hvad med at snakke til mig, hvis ikke du har noget klogt at sige, mand? Jeg er en ung, frisk, viril bi. Jeg gider ikke lytte til de gamle bier. De gamle bier ved nada. De følger ikke med tiden. De gamle bier, de havde ikke iPads og iPhones og sådan noget. Du kan få mere information fra den gamle bi ved at danse. What? Ja, jeg leder efter episk pollen, det er rigtigt. Zoologisk have? Hvor er det henne? Vil du danse? Okay, så vi skal danse. Og det er ligesom i... hvad det hedder? Spore? Ligesom spore, der skal man også danse for at blive gode venner med de andre. Det er meget mærkeligt. Så først gør vi hvad? Okay, højre. Nej. Vi danser. Okay, rimelig nemt. Måske bare se her. Rimelig easy, ikke også? Han har gjort det. Jeg har danset. Okay, nu har hun fortalt mig, hvor det zoologisk have er henne, tror jeg. Ej, may the pollen be with you. Hvor er det dumt. Okay. Complete challenges. Så vi skal finde nogle af dem der. Så der er blå, det er et raceløb. Pink, det er danse. Rød, det er slås. Orange, det er sting the bully. Vi skal så meget finde en orange. Okay. Så jeg går ud fra, vi skal den her vej. Visit the zoo. Zoo. Er vi ikke i en zoo? Jeg mener, vi er inde i en by, og der står et stort hjort. Så jeg antager, at vi lidt er i en zoologisk have. Nu skal det være bare mig. Okay, det var noget rød, det der. Vi skal finde en orange. Nej, hop der pus på mig. Vi skal finde en orange, så vi kan sting the bully. Det er helt sikkert. Vi er enige om, at det her er en zoologisk have. Vi skal lige have noget pollen. Vi er en honningbi, ikke også? Vi er en honningbi. Kan jeg flyve igennem her? Vi kan bare flyve igennem der. Der er ikke noget hegn, der kan holde mig. Au! Herovre er der fantastiske blomster. Fantastiske blomster, hvor de findes. Hvad er det der? Hønselort? Det er bare det bedste. Nej. Okay, så du kan finde info om dyr og sådan noget her. Ja, de kunne godt finde på at bide, kunne de? Ej, ikke på samme måde. En høne, der lagde 2500 æg om dagen, ikke? Det vil jeg sætte pris på. Okay, så er der geder her. Det er selvfølgelig fint. Er nogen, der har set en af de der stinkende bullies endnu? Hvorfor flyver du så langsomt? Er du gået stå? Skal der mere pollen? Okay, lad os lige... den flyver mega langsomt lige nu. Jeg ved ikke, hvorfor. Okay, det er glas der. Det kan vi ikke flyve igennem. Så er zebra og alt muligt fedt. Nej. Zebra og græs, som antiloperne spiser. Kom, vi prøver at stikke den. Du kan ikke stikke sådan en her. Okay, du kan ikke stikke sådan en der, fordi den har hud, der er så tyk her eller sådan noget. Den flyver mega langsomt lige nu.
Jeg ved ikke hvorfor. Den har gået mega meget i stykker, min bi. Min bi er gået fuldstændig skud og mudder. Okay. Epic flowers. Lilla. Der er en lilla der. Vi skal have en orange. Det er de orange, der gælder. Okay, nu har vi lidt flower power. Okay, så kan vi flyve lidt hurtigt. Okay, så det er bare et spørgsmål, om vi skal have mere pollen. Okay, så vi skal hele tiden have pollen også. Okay, jeg ser det. Jeg ser det. Der. Der er damen. Der er damen med blomsterne. Jeg har fundet hende nu. Au, hun... Hun slår. Okay. Jep, ja. Hun er lige der. Kan du. Nu hurtigere. Oh yeah. Så er det der. Collect flower pollen from flower lady. Okay. Hvor skal du hen, mand? Han har gjort det. Oh yes. Det er skønt pollen. Goddammit. Skal du bruge mere end det? Okay. Vi spørger lige de andre bier. Hey, Mo. Mega nederen må. Okay, så flyver herover. Jeg kunne godt tænke mig at finde en af de der stinkende bullies. Det var de orange. Vi har fundet alle mulige af de andre, men vi har ikke fundet nogen orange. Fortæl mig, hvor alle de sjældne blomster er. Jeg ser på en gang selv. What? Hvorfor snakker du med accent? Er du en udenlandsk bi? Kom her. Okay, vi skal efter den nu. It's working. Skal vi derned? Nej. Der er æderkopper alt muligt hernede. Det er en super dårlig idé der. Det er en helt crazy dårlig idé der. Rul nu. Jeg tror vi er foran. Vi er ikke foran, vi er lidt bagud. Det er ikke noget problem. Der er en stor grim hund derovre. Giv mig dem der. Yeah. Kom nu, kan vi ikke booste noget mere? Jeg føler ikke vi vinder. Hvad er det der? Jeg ved ikke hvad det der var. Jeg er flot videre nu. Hvorfor? Min bi flyver mega langsom. Så kan jeg ikke vinde noget racerløb. Søløv! Ja, okay, undskyld mig. Vi stak Søløv lige på snuden. Den er mega stor, du. Skal nok ikke flyve tilbage til den. Jeg har brugt det, hvis hun ikke kommer til at fortælle os, hvor de der sjældne blomster er henne. Sådan nu. Shift Betro. Jeg gør det, mand. Jeg har ikke noget. Vi taber. Skal vi flyve herned igen? Au. Good race. You got me. Vandt jeg? Really epic. Jeg vandt overhovedet ikke. Tropic Zone. Den har vi hørt om før. Okay, så der er racerbier over det hele. Det kan godt være. Nu skal vi til The Tropic Zone. Der kommer så meget til at være edderkopper og sådan noget, det gør der ikke. Men nu, det er derinde. Det er derinde alle de sjældne blomster. Men derinde, ikke også? Der kommer også til at være skorpioner og alt muligt andet sindssygt. Så jeg tror, vi slutter den her episode af Bisimulator her. Og hvis vi skal fortsætte, så vis det ved at smide serien et like og en kommentar nedenunder os. Og husk at subscribe til kanalen. Tak fordi I så med. Jeg håber, vi ses.